Og velkommen til min video. Det her bliver min hverdags make-up rutine, så hvis I gerne vil se, hvordan jeg har lavet det her look, så synes jeg bare, I skal se med. Her. Hej! Okay, lad os komme i gang. Jeg starter med at tage min Real Technique børste og tage min Face and Body Foundation i mærket MAC. Efter det begynder jeg bare at blende det ud i hovedet i et tyndt lag, da Face and Body fungerer som en tynd overflade. Så tager jeg min puderbørste fra W7 og tager min MAC Fix Plus i farven Light Plus. Og den tilføjer jeg bare i T-zonen, som I kan se her. Så tager jeg min bronzerbørste, som jeg påfører min matte MAC bronzer med. Efter det så blender jeg det simpelthen bare ud, så det ikke ligger i en jævn streg. Så tager jeg min MAC øjenskygge i farven Espresso, som jeg bruger til min øjenbryn, og den fylder jeg bare ud med min børste fra Ninen Shore, som er en skråbørste. Så tager jeg min Maybelline New York Brow Central, som jeg bare lige lægger i et tyndt lag over det lag, jeg allerede har påført på mine øjne, for at gøre det mørkere. Og til sidst tager jeg min Last Up W7 mascara. Og her kan I så se det færdige resultat. Tak fordi I så med. I må gerne like og subscribe, og så må I ellers have det rigtig godt, indtil vi ses igen. Hej!